alle sammen. Jeg har været ude og købe nyt udstyr. Jeg har i forvejen haft sådan en C6 Sidekick, som det her der. Den gik desværre i stykker. Den var simpelthen slidt op. Så en ny var på sin plads, og jeg tænkte, at det kunne være, at I lige vil se, hvad sådan en kasse her, den egentlig indeholder. Det her, det er Tim Holtz versionen. Det er den sorte, hvis man har den gamle udgave af Tim Holtz versionen, så er den brun. Sidekicken findes også i hvid. Også fra C6, men den indeholder nogle andre dies og embossing folder. Det skal jeg nok lige komme lidt mere ind på, men lad os prøve at åbne. Og jeg har som sagt haft den her før. Det er efter min mening den bedste lille maskine, der er på markedet. Den er virkelig, virkelig god, stabil, skærer godt. Så den kan jeg varmt anbefale. Det er også derfor, jeg har købt den igen. Sådan der. Står der lidt her om, at der er selvfølgelig andet garanti på maskinen, hvis den går i stykker inden for et år. Og hvis du har registreret den inde på C6's hjemmeside, det er en fordel, så har du nemlig 2 års garanti. Og det står der. Det står der lidt mere om i den her lille booklet også. Den tager jeg bare af. Men det er altså en god idé. Og ellers så er det bare en lille maskine som den her. Den måler i pladen. Hvad er den? Den er 6,5 cm. Jeg vil ikke anbefale, at du skærer noget igennem der over 6 cm. Fordi det er som om, hvis det går helt ud til kanten, så altså kan det have lidt sværere ved at skære igennem. Man kan købe ekstra plader til den. Den har sådan en arm herover, man kan låse fast med sådan en sugekop under bunden. Nu kan jeg se, at nu kan jeg overhovedet ikke rykke den. Og så kan jeg låse den op igen. Og så kan jeg lige så fint flytte den. Har selvfølgelig manuelt håndtag. Og så er det bare en lækker lille maskine. Der er medfølger til den her, et stempel med nogle linjer, et lille label, en finger, der peger, og lidt kruseduller hernede, lidt stjerner, lidt værk. Så er der sådan en mini embossing folder. Det er ikke 3D, det er helt almindelig embossing folder, som er samme størrelse som stemplet har, så man kan ligesom bruge det sammen. Og så er der det her dieset, der indeholder det her tag. Det her, jeg har jo som sagt den her maskine i forvejen. Det er også Tim Holtz version, jeg har. Så jeg har de her ting. Og det her tag og de her tal har jeg brugt virkelig meget til alt muligt andet end lige noget til sidekicken også. Men det er virkelig et godt sådan basissæt med både tal og tag. Men vi kan jo lige prøve at indvide den. Skære et lille tag ud her. Så I lige kan se, hvordan det fungerer. Og måske skal jeg også lige sige, det der medfølger, selvfølgelig også en manual, hvis man har brug for at se, hvad er det lige for nogle sandwiches, man skal have, alt efter hvad man skal med sin maskine. Vi kan prøve at embosse også, så kan I lige se det. Og så medfølger der denne her, ud over de almindelige skærplader, det er dem her, der er sådan lidt gennemsigtige, så medfølges der denne her, sådan en tyndere plade, der er i grå plastik, og der står også på den, det er en embossing pad, den er til, når vi skal embosse. Men nu prøver vi bare lige at skære først. Og på dem her, der står der cutting pads. Du tager din ene cutting pad, dit papir og din die. Skal jeg selvfølgelig ned imod papiret, og så er det helt simpelt, så kører den igennem. Det må gerne knirke, det gør altså ingenting. Det er, når den skal igennem sådan helt lige flade som her, så knirker det lidt. Men I kan se, bare ved at skære en enkelt gang, så skærer den altså virkelig, virkelig, virkelig fint. Som i alle andre skæreplader, så vil der komme mærker. Det gør ingenting. Du kan slide dem i lang tid, inden du behøver at skifte dem. Men det gør der altså i skæreplader, og det er helt normalt, det skal man ikke være bange for. Det får jeg nogle gange sådan en besked om. Har jeg ødelagt det, fordi... Det har du også ikke. Bare rolig. Vi snupper lige et lille stykke papir mere. Og laver der lige en lille embosset element. Så jeg tager min embossing folder og lægger mit papir indeni. Og det skal selvfølgelig bare dække der, hvor der ligesom er
et symbol. Så har jeg den her embossing pad, der putter jeg den ovenpå. Så har jeg min almindelige skæreplade. Sådan der. Og så kører jeg det igennem. Og jeg kan godt lide, det skal man ikke, men jeg kan godt lide lige at køre den igennem frem og tilbage, når det er en embossing folder. Men så kan I se, så har man det fineste embossed label her. Jeg håber, I kan se, at den faktisk er præget ned i. Altså, der er sådan en stopper her. Og så er det ligesom hævet hele vejen rundt. Mega fint! Så skal man investere i en lille maskine, så kan jeg i hvert fald sagtens anbefale en CSX Sidekick. Der er en grund til, at jeg har købt den igen, efter den anden den gik i stykker. Så ja, skriv, hvis I har nogle spørgsmål. Prøv den endelig af. Hvis I er på udkig efter en lille maskine. Jeg kan ikke huske, hvad den koster. Det er sådan noget, en 300-400 kroner eller sådan noget, i den stil. Kig for eksempel på Gavlehusets hjemmeside, der ved jeg, at de har den. Jeg har købt den op i Gavlehuset. Ja, husk, I altid gerne må like, kommentere, dele og abonnere alting her på kanalen. Og så ses vi bare igen en anden god gang. Ha' det godt. Hej hej.